Stress. Her er en Danmarks statistik for stress. Stress fordelt efter alder og køn. 16-24 år, 21,3% kvinder, 11,3% mænd. 25-34 år, 18,6% kvinder og 11,7% mænd. 35-44 år, 16,0% kvinder og 10,9% mænd. 45-54 år, 16,4% kvinder, 11,2% mænd. 55-64 år, 12,4% kvinder, 8,7% mænd. 65-74 år, 8,4% kvinder, 4,6% mænd. 75 år eller mere, 11,8% kvinder, 6,6% mænd. Så gennemsnittet hos kvinder er altså 15,3%, og hos mænd er det 9,8%. Så kvinder er altså mere stressede end os mænd. Nu vil jeg gå ud og se, hvad danskerne egentlig ved om stress. Stress. Ja, det er jo et godt spørgsmål. Jeg ved en hel del. Jeg har selv prøvet det. At have stress. Og det er ligesom at blive kørt over et godstog. Hvor mange tror du, der dør af stress hvert år? Jeg tror ikke, der er nogen, der dør direkte af stress, men jeg tror, at der er en masse stressrelaterede sygdomme, som forhøjet blodtryk og hjertetilfælde, som nok kan hænge sammen med stress. Så må ikke vi taler om et sted mellem 25.000, det er selvfølgelig rimelig bredt sat, der formodentlig dør af stress eller stressrelaterede sygdomme. Hvor mange tror du, der er ramt stress alvorligt hvert år? Jeg vil faktisk tro, at det i sådan en grad, at det kræver en eller anden form for behandling, ligger på et sted mellem 30.000 og 40.000 om året. Okay. Hvor mange tror du, der dør af stress hvert år? Der er rigtig mange. Slag på tasken. Er det i Danmark, eller er det... Ja, i Danmark. Jeg har ikke noget eksakt tal på det, men der er rigtig mange, der får stress. Der er rigtig mange, der dør af det. Der er rigtig mange, som er påvirket af stress. Ligesom at vi forestiller os et lyskryds, kan man dele stress op i sværhedsgrader, altså ved rødt, gult og grønt. Altså rød betyder hårdt ramt af stress, gul betyder advarsom stress, og grøn betyder opmærksom på stress. Rød. Glemmer ting / fraværende, eksem / sygdom, uforklarlige smerter, mindre social, aggressiv, mave- og tarmproblemer og blødningsforstyrrelser. Gul. Træthed, sover dårligt om natten, tænker hele tiden, uro i kroppen, indre modstand / modvilje, irritabel, lettere til tårer eller indesluttet. Grøn. Midlertidig, hjertebanken, midlertidig rysten eller tekst, sveder, tørhed i munden, sommerfuld i maven, knugen i brystet / maven, tissetræng eller er anspændt. Nu skal vi hen til Troels Elsing, som er forskeren for stress på Københavns Universitet. Hej Troels. Hej. Troels, jeg er kommet her for at få noget mere viden om stress. Ja, jeg har jo studeret stress i 5 år, så jeg ved en hel del. Stress er en vigtig biologisk mekanisme, som vi alle er født med. Det er en mekanisme, som er beregnet til at kunne hjælpe os i kritiske situationer. Denne mekanisme kaldes også nogle gange for kamp- eller flugtrespons, men det kan dog også optræde mere fredeligt end det. Helt grundlæggende så er stress noget, der gør, at vi mennesker kan overleve. Stress gør os i stand til at kunne yde noget ekstra, specielt fysisk i en presset situation. Men i vores moderne verden, så reagerer vi ikke fysisk, når vi bliver stressede. Tak Troels, fordi du vil dele din viden med os. Det var da så lidt, Sara. Så vi kan altså konkludere, at stress kan være farligt, hvis du er opmærksom på de signaler, som din krop sender, og det kan koste dig skade.